Jeg skal lave et bevis for arealfunktionen, og den gælder, at det er for en kontinueret funktion f af x, som er differentiabel, og så gælder der, at, som der kan se her, at a mærke x er lige med f af x. Og ax er altså arealet under funktionen, som vi skal finde. Og når man så differentierer ax, så skulle det så gerne give fx, og det betyder altså, at ax er en samfunktion til fx. Jeg har så tegnet funktionen her på billedet, som I kan se, den går her, og den er defineret i intervallet fra a til b. Og arealfunktionen, den har ikke en bestemt forskrift, fordi det afhænger af hvilken funktion der arbejdes med. Men vi starter med at kigge på funktionen, som så er en ikke-negativ voksen funktion, og vi har valgt den for nemheds skyld. Og jeg skal så bruge tretrinsreglen for at vise, at vi kan differentiere den, og så lade delta x gå med 0, og så skulle resultatet gerne blive fx. Derfor så skal vi også bruge 2 punkter, for det skal man i tretrinsreglen. Og vi laver så et ekstra punkt, det kan vi se hernede, hvor jeg har punktet x og f af x, og så har jeg punktet x plus delta x og f af x plus delta x. Så de her 2 punkter. Jeg vil så kunne gå i gang med at bruge min tretrinsregel nu, og derved differentiere, men jeg vil lige gøre mig en overvejelse først. Og det er, at hvis vi nu kigger på grafen, så kan vi se, at arealet her, som vi ikke kender, delta a, at der kan det minimalt være den lille rektangel her, men det kan også være helt op over grafen. Og det kan vi så skrive, som jeg har gjort hernede, så vi ligesom kan indskrænke, hvad slutresultatet, altså hvad arealet direkte under grafen er. Og det mindste areal, det kan være, det er den her jo, som jeg sagde, og det svarer altså til delta x, som er det her stykke, gange med f af x, som svarer til det lange stykke her. Og det er så sat mindre eller lige med delta a, og på den anden side, der svarer det store rektangel til at sige delta x igen, gange med f af x plus delta x, som er hele stykket op. Og det har jeg så sagt, at det er større eller lige med delta x, eller delta a. Jeg vil så gå videre til tretrinsreglen, og her er første trin, at jeg skal finde sekantens hældning. Og det gør jeg ved at finde, eller sige delta a divideret med delta x, som svarer til forskellen mellem de 2 punkter, og så divideret med delta x, som er det her stykke. Og der kan jeg altså sige, at det er a og så x plus delta x minus ax. Jeg kender så ikke nogen værdier for det her, så jeg kan ikke rigtig komme videre, og derfor kan jeg heller ikke gøre noget i trin 2. Men i stedet så vil jeg kigge på min overvejelse igen, hvor jeg så kan gøre det her med at sige dividere med delta x på alle steder, for ligesom at lave et alternativ andet trin, hvor jeg så kan reducere. Fordi når jeg dividerer alle sider heroppe, så går det delta x ud med hinanden her, og delta x går ud med hinanden her. Hvilket fører ned til stykket, jeg har markeret her. Hvor jeg så kan gå til trin 3, hvor jeg skal lade delta x gå med 0. Ved at gøre det, så bliver det her til ingenting, det bliver slettet, og det samme gør delta x herover. Og vi får altså den her linje, hvor vi så kan se, at der står fx på begge sider af delta a. Det vil sige, at delta a er både større eller lige med fx, og det er også mindre og lige med fx. Og vi kan så sætte lighedstegn, og beviset er nu slut, fordi vi har bevist, at vi er kommet frem til f af x, og det var det, vi skulle.